Elsker du også at dreje rundt og rundt og rundt og blive helt rundtosset, så er den nye forlystelse Fossilvaskeren lige noget for dig. Den kommer til at ligge her i Dinosaurland og kommer til at ligge lige mellem Dinosaurlegepladsen og Dino Expedition, som ligger lige her ved siden af. Fossilvaskeren kommer til at blive en slags opdateret version af kannibalgryderne, som I kender fra det gamle Afrikaland. Det kommer til at blive en forlystelse, hvor der i alt er 9 tønder, som man selv kan dreje rundt og rundt. Som I kan se her, så er fundamentet altså helt rundt. Og det er fordi, der kommer til at være en kæmpe stor rund platform, som kommer til at dreje rundt. Men ud over det, så på den platform kommer der til at være 3 mindre platforme, som også kommer til at dreje rundt. Så er der altså hele 3 rotationer i gang på én gang. Så den her forlystelse, den giver altså fuldstændig rundtossegaranti. Det er den europæiske virksomhed Technical Park, som har leveret forlystelsen her. Og det er den samme virksomhed, som også har leveret vores nye forlystelse Motorbike Derby. Og så hedder forlystelsen jo Fossilvaskeren. Og det er fordi, man skal forestille sig, at paleontologerne fra Dino Inc. de bruger forlystelsen som en slags udgravningsmaskine. Når de nu har et stort udgravningsområde ude i reservatet, hvor de skal finde nye knogler og fossiler, så putter de alt sandet op i maskinen. Og når maskinen så kører rundt og rundt og rundt, så er der kun dinosaurfossiler og knogler tilbage. I kan glæde jer til at prøve Fossilvaskeren, Motorbike Derby og Spinosaurus, altså vores 3 nye forlystelser, når vi åbner igen den 29. april 2023. Og indtil da, så kan I subscribe til vores YouTube-kanal og se en masse fedt behind the scenes her fra byggepladsen.